Velkommen alle sammen til en forhåbentlig god lang weekend hernede, som er kurset af ud af rigtig mange. Jeg er sikker, at vi hedder A, B, C, D, E, F, G, og så videre. Så kører vi alle på vinden igen, og så kører vi A, A, B, og så videre. Så det er planen. Planen er, at vi har lavet det samarbejde med dem hernede, som vi startede for 4-5 måneder siden. Vi har gået 5 mand herude i næsten 2 måneder og stillet udstillinger op. De to udstillinger, der er her, Martinus-udstillingen, som bliver en permanent udstilling efter al sandsynlighed, og Toves Starhus-udstilling, der står herude, som også bliver en permanent udstilling. Som er en permanent udstilling. Så det, og vi tænker på hernede, planen eller visionen, er, at vi laver det her gode samarbejde med Avnø, hvor vi laver, prøver at bygge en helårsskole op, så vi har sommer, vinterkurser, efterårs- og forårskurser. Så vi kører 4 gange om året. Men nu kan vi lige se, hvor meget har man lyst til, hvor meget har folk behov for det, hvor meget har folk lyst til, og hvem kan vi tiltrække. Og næste sommer, der har vi 2 uger, altså den anden uge af juli med et dansk hold, og den tredje uge af den næste følgende uge på et engelsk hold. Men vi har ikke nogen engelske elever endnu, men det skal vi tiltrække. Det er loven om tiltrækning. Så jeg kom til at tilfældigvis at sidde over ham der professoren i neuro eller andet i Kår fra USA, og han vil godt starte på holdet næste år. Så vi har den første elev. Så vi tiltrækker den lige præcis. Den vi skulle, og han har læst Rudolf Steiner, han var helt inde i det, og nu er han begyndt at læse Martinus. Så det var interessant. Så det er jo loven om tiltrækning, og det vil Jens Erik tale senere om en af dagen. Man skal tiltrække det, og man skal være opmærksom på tegnene, der er. Ellers kan vi sige, at det, der kommer til, vi prøver i løbet af ugen at lave noget gruppearbejde. Jeg ved ikke, om vi gør det med det, jeg laver her. Det ser jeg lige, hvordan jeg laver det lidt sporadisk. Jeg ved, at nogle af de andre gør det. Vi ser lige, hvordan det går. Fordi der er jo selvfølgelig rigtig meget at lave, det behøver jeg ikke at sige. Og derfor forberedelsen, det er sådan noget, der foregår i bilen mellem Aalborg og København. Der skriver vi vores taler og sådan noget. Det er sådan noget, den måde, det foregår på. Ja, Jørgen? Jeg mødte tre fantastiske japanske kvinder i køkkenet i morges. Ja. Og de virkede meget interesseret. Og den ene, hun sagde, jeg vil gerne vise symbolerne, og ja. Så sagde hun, der er vist noget, men vi gerne må gå ind og lytte, sagde det ved jeg ikke, men de sagde mig sammen, det er på dansk, det kan vi ikke forstå. Så allerede det er der jo interesse, og det er jo vigtigt, og netop her, når jeg er så internationalt, nemlig, og lige tage dem i hånden, hvis de har lyst. Og det føler jeg allerede, de der to af de japanere har lyst til. Det er godt at høre. Ja, det er tak, Jørgen. Så du gerne vil fylde op til sommeren. Ja, præcis, og helvede. Ja, det var også derfor, vi talte om, at vi skulle holde det her engelske kursus næste år, fordi der er så mange hernede, så det håber vi, at de kommer med. Ja, og jeg kan jo se, når jeg sidder og ser jer, der snakker med de her, der er hernede, som er fuldstændig på vores bølgelængde. Mange af jer taler jo, jeg så nogle stykker af jer, der sidder og taler med dem om åndsvidenskaben, om spiritual science. De taler med det, og det kommer helt af sig selv. Det er ret unikt det her sted, fordi som Christiane sagde, modsætningen her var at lave det internationalt. Og det er derfor, vi netop tiltrækker det her sted. Grunden til, at vi overhovedet er ham, det er ham der er skyldig, der sidder nede på første sag. Første række, det er Bob, for han møder en japansk dame nede på stranden et eller andet sted her og siger, hvad laver du? Og hun var på Avnø, hvor anede ikke, hvor Avnø var. Og Bob siger det til mig, og så tænker jeg, så slår jeg ørerne ud, fordi det er ikke alt, hvad Bob siger, jeg lytter til, men der lyder jeg lige præcis der. Og det var meget heldigt, at jeg lyttede lige til, hvad han sagde lige ved det øjeblik, og siger, helvede, det er nok, det er der nok mening med, at du er på det fortalte. Og så vidste jeg jo fra den der flyvertid, hvor min far var flyver, han fløj hernede fra, luftvåbnet fløj hernede fra den store bane, Avnø er jo kendt på den der måde der, ikke? Så det vil sige, at jeg kendte det godt Avnø, men det var bare sådan langt væk i min bevidsthed. Og så tænkte jeg, det er jo fantastisk, og så var vi nede at se det, fordi hvordan var det? Så kom vi ned og besøgte det, og så lavede vi Martinus-udstillingen med symbolerne, som er Sindal derude. Det er, vi kan roligt sige, det er verdens længste Martinus-udstilling, for der er 22 meter på hver side, der er 44 meter. Det er måske ikke den bedste og den største, men det er den længste. Det kan vi i hvert fald sige uden at prale. Og så bagefter så fik vi jo den på plads, og den der historie med den buede væg herude, og de her vitriner, der står herude, de er jo skænket af Tove Starro, der indvede den her på scenen, da hun blev 90 år den 23. juli i år. Og det var jo magisk, det der skete der.
Jeg lovede Tove, at i 2013 jeg skal sørge for, at den bliver placeret det rigtige sted. Og så går der en masse år, og hun overlever jo. Det er også en lille historie, jeg lige skal fortælle jer, fordi jeg der ikke ved det. Nogle af jer har hørt det i forvejen. Men der sker simpelthen det, det er simpelthen magisk. Fordi det, der sker, det er, at Tove overlever fire mænd, hvor de tre dør, og hun har tre børn, hvor de to dør. Så hun, det første figur, hun laver, den hedder Sorgen, hvor hun tager tab, miste, og det er hendes liv. Og så siger jeg til hende, at jeg skal nok sørge for det der, og hun var bange for, at det hele gik i skraldespanden, sagde hun til mig i 2013, da hun var ude og levere livets originale bøger til hende, fordi hun ville selvfølgelig have de originale bøger. Dem her blev leveret til hende dengang, ikke? Og så har jeg, fordi hun læser åndsvidenskab, og så sker der jo det, at i cirka over 2021, jeg kan ikke huske det, så ringer hun forfærdet til mig, eller begejstret til mig og siger, ved du, hvad der skete til morgen? Der skete det, Martinus materialiserede sig lige foran i stuen. Bum! 2 sekunder, og sagde, der findes et sted til det, og så forsvandt det. Og så sagde han, så vidste jeg godt, hvad klokken var stået. Fordi så kunne jeg læse skriften på væggen, at det er nu, er nu. Og så tog Johnny Weber, som sidder et eller andet sted der, og mig derud, og begyndte at pakke de der figurer ned, en efter en. Det var mere Johnny, jeg stod bare og snakkede. Pakket ned, og da vi så skulle flytte det der, så blev egentlig familiemedlemmerne enige om, at det var hellere overtage, men vi var de eneste, der kunne håndtere det, og det mærkelige, nu skal jeg køre en lang historie kort, den væg derude, den passer på centimeter på, Martinus siger, at der er svindes af sted til den, den på centimeter passer den til de der 13 svinder, ja, og jeg så væggen derude, der kommer ned sammen med Johnny og lavede den Martin. Så der skal den stå. Det gik ind og sagde i gruppeplenum. Og det sagde de alle sammen, ja, det skal den. Og det vidste Christiane og mig godt, den skulle, og Johnny. Men så var Hammer den der sokratiske ledelse, hvor man sidder og snakker, har ledet, bla bla bla. Og så blev man enig om, der skulle den ikke stå alligevel. Den skulle stå midt ude på gulvet. Midt ude i det der, 6 vitriner imod, 7 vitriner midt ude på gulvet derude. Men så greb Vorherre selvfølgelig ind, fordi så lavede han et eller andet hold her, der skulle lave yoga eller dans eller et eller andet derude en dag. Og så fandt de ud af, gud, Vorherre bevar mig, hvis vi har selv vitrinerne derude, kan vi aldrig danse eller lave yoga eller gymnastik derude nogensinde mere. Og så har vi blokket rummet, så er det bare ødelagt rummet med at sætte vitrinerne der. Og så ombestemte de sig og sagde, at så skal det stå op ad væggen, hvor den bliver. Og den passer præcis. Hvordan kan man regne sådan en halvcirkel ud deroppe fra den åndelige verden, at der kan lige præcis stå den, vi har lavet 4 år i forvejen? Jeg siger bare, det er magisk. Det er magisk, det der foregår her. Og dem, der er synske hernede, de kan jo se, dem, der er meget synske, de kan se, at der er ikke noget sted, at de har set så mange støtsængel bevokset. Så der er virkelig gode energier hernede, og vi føler os velkommen hernede. Hernede. Og det vil sige, at vi kan, her kan vi er helt på bølgelængde. Vi er totalt på bølgelængde med, hvad der foregår, og vi er jo velkommen, selvom de arbejder med lidt andet. Og de her, der laver underbevidsthedstegning, der er en gruppe hernede, der laver underbevidsthedstegning, de kan se, hun talte, at der var 3 ben at stå på hernede, men der er faktisk 4, fordi de kan se, at der er 4 ben at stå på hernede. Den 4. er åndsvidenskaben. Det er os. Så derfor har vi sat foden ind, og vi presser os ikke på, vi bliver budt velkommen her, det her sted. Så derfor er vi helt på bølgelængde selv, og de laver jo fuldstændig det samme, og alle eleverne hernede, kan jo se, er fra hele planeten. De går fra Sydamerika, Nordamerika, Japan, Ukraine, Østeuropa, alle vejen fra. Så vi har alle muligheder for at brede det ud i verden hernede fra. Når kursisterne her selv får interesse for det, og så kan vi også tiltrække nogen fra andre lande her, som vi kender i forvejen hernede. Så der er meget kæmpe perspektiver hernede for med alt det her. Det er bare at tænke de rigtige tanker, og så få tingene materialiseret. Det er jo ikke nok at tænke det. Man skal også handle det ud. Der skal handles på tankerne. Det er meget vigtigt. Og så vil jeg sige at til jer, I har alle sammen på sådan en lille bog, der ligger her. At den originale bog, som vi ikke sælger, det er en originale bog, ligger det en gave til jer. Nogle af jer har den i forvejen. Ja, så kan I bare give den til jeres venner og bekendte. Det er en rigtig god bog. Og den har vi fået fra en eller anden midtjyde, der har givet den til os, til at dele ud hernede. Vedkommende er her ikke lige i dag, men vedkommende har givet os den her bog, så det kan vi dele ud som gave. Og I kan, hvis ikke I vil have den, så kan I give den videre til en gave til den.
Og det er de originale bøger, som sikkert kommer i gang igen på et tidspunkt, som Martinus vil have dem selvfølgelig. Så vi gør i princippet kun det, Martinus beder os om at gøre. Vi kører gaveprincip, vi kører ingen forretningsprincip, vi kører ingen retsvæsensprincip, vi kører udelukkende gaveprincip, frivillighedsprincip og ægte bøger. Så vi prøver så godt vi kan, også mod jordmennesker, at gøre det, som Martinus ville. Så godt vi kan. Og så vil jeg sige til, nogle af jer ved, der har hørt det 117 gange, men jeg vil lige sige, at vi laver de her kropsind åndmæsser. Den lavede vi i sidste uge over i Aarhus. Og der er en, der er med herfra, eller to derfra. Hanne kom, meldte sig til derovre, og en til. Og Georg, ja, vi hoppede lige på vognen i fredag og søndag. Så det betyder noget at lave udstillinger. Det var udstilling nummer 274 siden 2003. Og det at sige, hvorfor han praler. Nej, jeg har talt dem op. Fordi i mange år, der lavede vi op til 21 udstillinger om året. Vi lavede i Nørre Snede og Risum og alle mulige steder. Altså alle mulige steder lavede vi udstillinger for at træne folk i at udstille og stå og sige, hvad er det tredje testament? Og det taler vi også om den sidste dag. Hvordan præsenterer vi det her? Når Moster Gerda spørger, hvad er det for noget, du laver? Og så skal vi bare kunne sige en ganske kort elevatortale. Hvad er det her handler om? Så de der udstillinger, og der står vi som stadiet, som den første udstiller. I får altså nogle gode der. Og så er I selvfølgelig velkommen, jer der ikke ved det, til at tage symboler og litteraturkataloget, der ligger hernede. Og så har vi det, alt det her, der ligger hernede i Brættested, ved I de fleste af jer. Men det kan I bare tage. Den nye verdenskultur, der kommer sommer og vinter. Og så prøver vi selvfølgelig på, det er næste sommerkursus, der ligger her, den ligger også dernede. Jer, der har lyst til at deltage i det her kursus, skal jeg selvfølgelig bare skrive sig på tid, men nu kan I jo se, om det her er lige at gøre, ikke? Lad os nu se, hvordan de her dage vi går først. Og vi tænker også på at lave forårskursus, som sagt, og måske et slut januarkursus. Måske, men det skal vi lige stikke fingrene i jorden og spise brød til. Vi ser lige, hvordan det går. Og så vil jeg sige, ud over det, jo, jeg tror, det er det vigtigste, der er om det. Jo, så vil jeg begynde at fortælle om det med tankerne. Ja. Det er jo lidt videre, ikke? Ja. Du mangler lige at tale om gavekassen. Den ene og den anden gavekasse. Nå ja, der er to gavekasser. Vi kører altså gaveprincippet, og det er helst også en grøn gavekasse. Der kommer også nogle penge i går, tak for det, den der gav det. Vi har to gavekasser, fordi vi har nemt. Det er den lærer, vi har, den udbreder sig også til den her skole. Der står en kæmpe, vores gavekasse, livets skole, det er den grønne, der står derovre. Alt det, vi laver her i det her overrør med livets skole, det er den grønne gavekasse derovre. Så det må I selvfølgelig godt påskynde, hvis I har lyst. Og så står der en stor, kæmpe gavekasse, som jeg har givet dem. Det er den, vi har til festen. Den har jeg foræret ned til Christiane og den her skole. Så det, de har indført gaveprincippet til Martinus udstillingen og til Toves livets eventyr, hedder det. Livets eventyr. Og det andet, fordi de har jo kæmpe driftsomkostninger hernede med varme og vand og lys og ejendomsskat og jeg ved ikke hvad. Så de lever jo af, som hun sagde i går, at få penge fra fonde. De tiltrækker penge fra fonde. Hun købte jo det her cool cash på 9,5 millioner. Og så fik hun lige 3 millioner oveni til at købe olie af det der pillefyr. Mm. Sådan foregik den, og det, hun kender en lov for tiltrækning. Hun satte sig bare ned med, og bad om på det tiltrukne, så var pengene der. Så hun kunne gøre det, og så det var en gammel en god ven, hun havde sagt, du får de der 12,5 millioner, og så er jeg ikke blandt mere ind i det, du kører selv, jeg vil ikke blandt ind i det der administration. Værsgo. Sådan foregik det, og hun forstår loven for tiltrækning, og det er meget vigtigt. Vi kan frastøde, vi kan også bruge loven for frastødning. Det er lige så effektivt, men den er ikke så god. Men vi skal bruge loven for tiltrækning, selvfølgelig, og det kommer an på, hvordan vi tænker. Så nu vil jeg prøve at fortælle lidt om tanker. Jeg har taget en masse med her om tanker, og gjort mig tanker om det. Han siger, Martinus, vi har noget, det fortæller Helvede måske om i eftermiddag, X1, X2, X3, noget med urbegæret. Det er længselen efter at opleve noget, urbegæret. Tankerne er børn af længselen. Tankerne er børn af urbegæret. Urbegæret, det er bare sådan, begær efter. Bare opleve noget. Det er fugst ude i luften. Men så bliver det selvfølgelig mere målrettet, efter vi sætter os i mål, og vi har nogle ønsker. Og ønsker er skæbnedannende.
det vi ønsker. Han sagde jo, at noget af det første, man vil lære børnene i skolen i fremtiden, det var at ønske rigtigt, at tænke rigtigt. Fordi vi tænker jo strukturforkert i øjeblikket, at de fleste af jordkloden befolkning, måske inklusive mig selv, jeg har prøvet at lue lidt ud i ukundsbedet en gang imellem. Og det gør man som regel ved at lave tilgivelsesøvelser for dem, der hader en, forbander en og forpester en. Og er misundelig og alt muligt mod en. Så tilgivelsesøvelser er en super medicin mod det der. Og så at bruge bønnen, til man gør det rigtigt. Man holder sig lige i blåfuren, og man er tung lige i munden, og gør det rigtigt. Så når man har sat sig et mål for, så man får det manifesteret. Det er ret vigtigt at manifestere de ting, man gør. Det er ikke nok bare at kunne tænke det. Det var det, under kommunismen, der havde man noget, der hed salonkommunister i Paris. De sad og snakkede om, hvordan de skulle ændre hele verden, og så drak de 4-5 flasker rødvin, og så skete der ikke fisk. Så det var ikke nogen, der kunne manifestere det. Men dem, der kan manifestere, de kan tænke det, de kan føle det, og de kan handle det. Og det, vi taler om i dag, vi opdagede jo i går, da vi skulle bruge den her, så pipingen kunne ikke nå op på tavlen, fordi det er så højt her. Så hvis vi har et symbol deroppe, jeg er ret høj, men de lave, de kan nå her til. Så nu vil jeg bare sige, jeg vil tale om tanker, følelser og livskraft. Se de lyser af åndsvidenskaben. Og det der er, det vi skal snakke om, det er at, jeg vil lige sige noget praktisk, jeg bliver nødt til at sige noget praktisk inden. Georg han foreslog til helvede, at der ligger siddet derude, alle mulige ting, der måtte være galt med vejret og varme, låse, der skal have smørs og alt det der. Vi har gjort det. I har gjort det. Og hvad har I gjort? Lavet sæden. Vi har lavet sæden. Den simulerer i øjeblikket. Den simulerer i øjeblikket. Så alle mulige mangler, og alt hvad der måtte mangle, er alt, de måske også skulle godt på, hvis jeg har lyst. Men det fungerer fantastisk i mit værelse eller sådan noget. Men der er selvfølgelig, fordi vi lige går omkring ind i efterårsperioden, så er de termostater, der skal trykkes med den stift der, der render Sonny rundt. Ham der, der er 2,10 meter høj i den orange dragt. Ham har jeg fået telefonnummer på, så jeg kan lige tilkalde ham sådan, bum, hvis der er noget, så skal jeg have værelsesnummer at vide, og bygninger at vide. Og alt det der. Men I har styr på det dernede. Så taler jeg videre om tanker. Så tanker, hvorfor taler vi om tanker? Fordi de fleste siger jo, tanker betyder ingenting. Og tanker er tolkfri. Og det passer selv. Der er fed tolk på tanker. Og I kommer til at betale den. Og jeg kommer til at betale den. Alle kommer til at betale den tolk her. Og det er stor tolksats. Den var startet den Trump, han gav til kineserne. Det var 40%. Den er garanteret mindst 100%. Men det, som de tanker, vi tænker, og det er jo også ønsker, vi sætter ud, de får virkninger. Men det, vi tænker, det føler vi. Og det vil sige, når vi tænker, så kommer vi tit til at føle det. Senere i dag, efter pausen, viser jeg et symbol, der hedder de dyriske og de menneskelige tankeklimaer. Fordi det er det der, vi også kalder slipsesymbol. Og det slipsesymbol, det kommer vi ind, der er en pause her på et tidspunkt i programmet, ikke? Og så efter den pause, så fortæller vi nok om det. Men de dyriske, hvorfor laver man til det overhovedet sådan et symbol? Det er fordi, vi har sådan nogle tanker. Og tankerne har jo... Jeg spurgte Jes Arbo, om han lige kunne hjælpe mig, fordi jeg havde så hulens travlt. Ja, det havde jeg selvfølgeligvis været på, også her på 14 dage siden. Så sagde jeg, kan du ikke lave en liste over tanker? Så siger Jes til mig, det er jo næsten en mulighed, hvor der er fuld af tanker. Det er jo næsten... Altså, det var mere en smagsbrøm på det. Så, for der er, han skriver jo tanker alle vejen. Og når vi begynder at læse åndsvidenskaben, så finder vi ud af, at hvis jeg spurgte det samme spørgsmål for et år siden, kan du skrive noget om bevidsthed? Jamen, så er du hele bogen fuld af bevidsthed. Så spurgte jeg om tanker, så er du helt fuld af tanker. Men det er fuld af det, vi behøver at fokusere på. Hvis vi fokuserer på noget helt andet, så er det fuld af det. Så det er jo det, der er, som han siger med livets bog, det er jo stof for det næste 3-4 liv, før vi forstår den til dybden. Det er ligesom eventyr, der er lag i den, der er mega mange lag. Og når jeg begynder at læse noget igen og igen, og jeg kan bare se, jeg synes, jeg aldrig har læst det før. Jeg har læst det 3-4 gange før. Men det er fordi, man er kommet et nyt sted i ens liv. Man har fået nye livserfaringer, nye lidelseserfaringer, og tænker man, har vi jo haft lidelseserfaringer? Har vi havde en retssag på 8 år, vi ville lige banke lidt på plads, ikke? Og fik søvn over alle sammen. Så med mange millioner. Så vi har haft et par lidelseserfaringer. Så det er en af dem, for blandt andet. Men der bliver man jo klogere af.
så bliver man klogere, at man ikke skal bruge sådan noget retsvæsen og sådan noget, så vi ikke brugte det. Så hvor at, som Martinus sagde, det bruger det aldrig, det er oldnordisk. Det er oldnordisk. Altnordisk, hedder det på tysk. Så det her, okay, tanker, det giver følelser, og det betyder noget for vores livskraft. For livskraften, og så vil jeg give jer et par eksempler om lidt på det der, fordi der sker det, vores tanker er faktisk stof. Det er 10 spiraler, når vi har 10 spiralkredsløb, det er derovre, helt over til højre der. Det er 10 spiraler under vores krop. Det er de bitte, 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 bitte små atomer, langt, langt under vores krop. Men det er små, og det ligger i vores aura, og vi kan tiltrække dem, eller vi kan frastøde dem. Yogierne ude fra Indien, som har meget forstand på det, langt før, at de hvidkildede her i Vesteuropa begyndte at tænke på det, de har fortalt, at auraen, den er helt lukket og sikker, hvis du er sand. Så er du fuldstændig beskyttet. Hvis du er sand, så er der bare sådan et kobolt rustning rundt om dig. Du kan ikke blive ramt af noget som helst. Men vi er ikke, der er ikke nogen af os, der er 100% sande, eller kan gøre det fuldstændig rigtigt, eller korrekt, eller aldrig i nogen situation. Ikke. Altså, vi er ufærdige mennesker, og det kommer jeg også ind på. Vi er ufærdige, vi er undervejs. Og det skal vi også have, vi skal have tålmodighed med os selv. Fordi vi jogger og spiraler en gang imellem, og tramper i glasbutikken og alt det der, som er fat. Og det kan godt komme til at ske, og så må vi bare sige undskyld, og så må vi bede om tilgivelse af dem, der vi har trådt over tæerne, eller hvad vi har gjort. Der er jo en anden vej frem. Jeg ved, der er egen erfaring. Jeg taler kun egen erfaring. Og jeg er god til alt det der med at træde spinatet i gang med. Men så må jeg komme videre, og så vil jeg prøve, de fleste kender mig, jeg vil ikke gå ret meget ind i det, jeg vil bare sige en hel masse, alt det der, jeg har lavet, og så vil jeg ikke snakke mere om det. Bum. Så er det ikke. Men vi er alle sammen på vej fra dyrevide til det rigtige menneskerige. Til det rigtige menneskerige. Og det kan vi jo se på, skal vi se, hvad jeg har sat op her. Bum. Og så kan vi huske, at reinkarnationen, når vi sidder og taler med familien og dem, der ikke forstår, hvad vi laver, så skal vi forstå, at det er reinkarnationen. Hvis ikke den eksisterede, var der overhovedet ikke været nogen retfærdighed i verden. Der ville overhovedet ikke være retfærdighed. Og hvis vi trækker reinkarnationen ud af åndsvidenskaben, så falder den helt på gulvet. Fordi der, reinkarnationen, kunne man sige, det er faktum. Inderne har vidst det i tusinder af år. Alle dem ude i Østpå, de er slet ikke i tvivl om det. Jeg tror, mange af de der japanere har været, de er slet ikke i tvivl om det, formoder jeg. Men inderne og nepaleserne og tibetanerne, altså, de har vidst det altid. Så reinkarnationen, vi reinkarnerer. Og det har vi, det bliver der fortalt om nogle af de symboler i eftermiddag, Helvede fortæller, tror jeg, eller andre fortæller. Vi reinkarnerer, vi bringer skæbne elementerne af, altså talentkerner med fra liv til liv. Skæbne elementer, alle de der tennisbolle bliver puttet ned i en cigarkasse, og bliver den flyttet over i næste liv. Det er det eneste, vi tager med. Vi tager ikke bankbogen med, eller noget som helst. Vi tager kun skæbne elementet med. Det flytter vi over på godt og ondt. Der ligger alle de gode godter og det dårlige. Det hele er blandet sammen, og det bliver flyttet over i næste liv. Så det er aldrig spildt, hvad vi laver. Aldrig spildt. Okay. Det er det der, vi kender godt æblerne, ikke? De er pivsure til at begynde med, og så bliver de jo pæne og røde og modne, eller gule, eller hvordan de ser ud, når de er modne. Og det vil sige, at vi er alle sammen, ikke lige godt se øjnene, vi er på det bitterste, vi er enten på det sure eller det bitterste af det. Alle sammen. Vi er slet ikke på det modne, vi er slet ikke nogen af os modne. Det er ret vigtigt at vide, også at have taget modighed med os selv, vi er bare der. Og det må vi forstå, og det er jo derfor, vi skal tilgive vores næste, og vi skal tilgive os selv. Og vi skal lære at elske os selv, ligesom vi skal elske vores næste. For hvis vi ikke elsker os selv, så kan vi ikke elske vores næste. Det er simpelthen umuligt. Det hedder jo, at du skal elske kernen over alt, og din næste som dig selv. Men det forudsætter jo også, at du elsker dig selv. Og hvis du læser Louise Hay, som mange af jer kender, så siger hun på side 3-4 stykker, alle mennesker, stort set alle helt bundet, har selvhad. Selvhad. Og det vil sige, at vi har, og det er aldrig det, som mange siger, ja, det har jeg slet ikke. Det passer bare ikke, hvis man rensager sin sjæl, så har man altid noget, man kunne være bedre, pænere, blottere, dygtigere af alt muligt ting. Og man stræber, men det er fordi, vi stræber efter, at vi er bedre hele tiden. Så vi er, altså vi kan godt se i øjnene, vi er ufærdige mennesker, vi er på sure eller bitter stadium,
Og det skal vi ikke være sure over, men der er det bare. Og så har vi den her symbolet. Symbolet, som vi satte de rigtige farver på i 2004, da alle symbolfarverne var skruet forkerte. Og det gjorde en grafisk grafiker, jeg havde nærheden af mig. Og hun rettede alle farverne på alle symboler. Det er så senere kommet efter, at andre også har rettet farverne på plads. Men der er de rigtige farver på. Og det her symbol, det hedder nummer 11, det evige verdensbillede, det levende væsens romertal 2. Den evige guddom og de evige gudsønner, som også er gudedøtre selvfølgelig. Det er bare et begreb. Men hvad skal vi se på det på? Vi skal se på det, fordi vi ved, at vi reinkarnerer i alle de her felter. Mineralrede, planterede og dyrerede, og vi er her med bevidsthed af tanker, helt nede, hvor de mest hævnende hadefulde her nede i bunden. Vi så lige i vej det der. Helt nede i bunden, vi har været der alle sammen. Hvis ikke vi er der, så er vi kommet, har vi været der. Og så er vi på vej hen mod den mest fuldkommende bevidsthed heroppe. Human og alt det der. Human, kærlig, blid. Som Martinus siger, det er jo bedre at være blid og sød og kærlig, end at være sur og vred og hissig. Altså, man kan jo vælge, er vi derovre, eller er vi derovre? Og det kan vi sådan, men det er ikke altid let at styre det der, for vi kommer ud fra situationer, hvor vi bliver vildt provokeret, og så så går det galt, ikke? Så vi er jo på, men vi er i det her område, på det her, der er seks riger, der er seks farver, der er seks tilværelsesplaner, og seks riger, og Martinus siger jo, vi ved jo fra åndsvidenskab, at grundtonen i universet, det er alkærligheden. Og så siger vi, hvorfor er der så meget, der er jo ikke en bøvl, vi åbner avisen, de står hinanden ihjel og bomber hinanden over hele verden. Der er 55 krige kørende, der bliver fortalt om to. Det er mainstream media, det fortæller om to, for det kan vi forstå. Vi kan tælle til to, men vi kan ikke tælle til 55. Så der er 55 krige kørende, der er også nogle, der slet bliver fortalt om. Sudan, 8 millioner på flugt, der er ikke skrevet om. Men sådan er der så meget. Man skal ikke tro på alt, hvad man møder sig her. Men hvorfor er det så sort alt sammen hernede i det her dyrerige? Men Martinus siger, at der er jo fem andre riger, hvor der er lys over det hele. Så det er kun en sjettedel, der er mørkt, og det er i virkeligheden kun en halvdel af det her dyrerige. Så det er kun en tolvdel, der er problemer i. Fordi i begyndelsen af dyrerige, der går vi bare og slår hinanden ned og æder hinanden med stor vildt. Det er jo ikke noget problem. Løven har ikke problem med det. Den har jo fint. Den slikker sig bare munden, og så kan den videre. Og de andre, de står og kigger på det, og så jeg tog mig i dag. Så jeg kan bare arbejde videre. Så i virkeligheden, hernede i dyret, der er fod og gamle. Der skrædker parkinsenderne ved siden af hinanden, og det kører alt sammen. Men når vi kommer herop og bliver æbekaldt og står på to ben og kigger på himlen og behøver det religiøse instinkt, vagt, så begynder vi at få samvittigheden af og alt det der. Så begynder vi at få alle de der, så skulle jeg gøre det på en anden måde. Løven har ikke noget samvittigheden af. Overhovedet har du trodset. Den har aldrig dårlig samvittighed eller noget som helst. Men det her begynder vi at få, og det kan blive rigtig knugende for os. Og det kan blive rigtig slemt. Og så med samvittigheden, det er jo sådan en, som man siger, det er jo søjlen, der kører foran Moses. Det er jo samvittigheden. Hvad skulle han gøre? Hvordan skulle han få de der ryger ud af Egypten og over i det forjættede land? Det var søjlen, han så, det var lyset, han så, det var samvittigheden. Han samvittigheden kan ikke gøre andet, end Gud og bede noget om. Nå. Så har vi set på det symbol, så er vi lidt enige i, at det foregår på den måde. Vi har de åndelige riger deroppe, som vi ikke kunne visdomsrige og den guddommelige verden. Ikke? Men det behøver vi ikke gå ind på nu. Og vi ved, at vi alle sammen vekselvirker hele tiden med det her, med den her guddom i hele tiden. Og der er selvfølgelig mange i dag, hvis der sad nogle andre mennesker, vi hiver ind på gaden, så vil de sige, hvad er I gang i? Guddom, der er det jo en gave. De tager en guddom. Men det siger Martinus. Jeg kom lidt galt afsted i Aarhus. Ja, fordi det er sådan en lærerstreg, jeg fik her i søndags. Der havde stået noget, da vi havde været i sand, og så havde nogen lige ved siden af os. Jeg synes, det er ret rart at dele den her, fordi jeg fik en over nallerne. Men jeg stod der med Martinus, og vi havde den der stand ved siden af. Først var der vegetar på den ene dag, og den næste dag så var der dem, der skulle passe på dyrene. Og vi skal ikke spise dyrene, så jeg gik over og snakkede med dem, og vi var fuldstændig på bølgelængde på alt. Vi forstod hinanden. Jeg kommer selv fra en svinefarm, ikke? Jeg har slagtet siden jeg var 6 år med kniven i hånden. Så jeg ved godt, hvordan alt det der, det er frygteligt, det er rædselsfuldt. Men I andre gjorde det bare i supermarkedet. Jeg var med i slagteriet. Så jeg kender godt, hvordan det var. Og så siger jeg til dem, at jeg forstår godt, at vi ikke skal industrielt landbrug og alt det der, og vi skal spise vegansk og vegetarisk.
Og det er fint, der ligger låst nogle brosyrer. Den ene om det der, og den anden om det der. I skal være gode ved dyrene, I skal spise vegetarisk, og næste dag I skal spise vegansk. Og så er der noget med CO2-regnskabet og alt det der, hvis man tror på det. Og så bare siger, at der mangler bare ingen brosyre. Og så mangler ingen brosyre. Ja, der mangler ingen om karmeloven. Karmeloven, nu må du stoppe det der. Så stod han helt af. Så tænkte han helt af. Jo, hvad mener du med det? Så siger jeg, du dør af at spise kød. For det er jo energien, der kommer tilbage til dig. Det giver flyulykker, minulykker, togulykker, bilulykker. Det giver alle sammen. Nu står jeg helt af, sagde han. Nu står jeg totalt af. Totalt af. Nu er du over den egen. Så altså, jeg holdt op. Jeg var lige sådan, vi følte, at vi var helt på bølgelængde. Men det var vores tanker totalt forskellige. For det er jo det samme Dansk Vegetarforening gør. De kommer jo også med Dragstad og banden der. De har jo alle sammen deres fine vegetarblad, men de står ikke en dyt om karma i loven. Det gør man ikke, fordi hvem får det blad? Det gør alle materialisterne, som ikke tror på andet. Et liv, og de er ateister, og de tror ikke på noget åndeligt. De fleste af dem, og derfor tør man ikke gå derud. Der er ingen målgruppe, tror man. Men der var på Body, Mind, Spirit i London, tænkte man anderledes. Der er jo masser af englænderne, der er meget spirituelle, for de har spirituelle kirker i lange baner. De har hinduer og buddhister og det hele fra deres kolonitider. De sidder der og laver yogaøvelser med langt skæg og hele vejen hen af. Det er jo ikke som at komme i Danmark på kropscenteret. Mind, Body, Spirit var forløberen 10 år før kropscenteret. Og Stig Lansing gik over, tog ideen der og flyttede den til Danmark. Men der gik jeg hen til en anden stand, hvor hinduerne sad, og den der, og så stod jeg en bog, nå. The ideal food, den ideale føde. The karma-free food, den karma-free føde. Okay, hvem har skrevet af Paul McCartney og Linda, hvad hedder hendes kone der? Hende vegetaren der, ikke? Så de er jo helt popstjernerne, de ved godt, at vi ikke skal spise kød. De har været enige den her side der i Beatles. De sad jo og var i gruppe og sagde, at vi skal ikke slå dyr ihjel. Vi skal ikke slå ihjel. Det femte bud siger, at du skal ikke slå ihjel. Så der går man stridet helt fuldt ud. I London forstår man, man skal heller ikke. Altså, nogen forstår det. Men vi skal bare vide, når vi har en sandhed inde i os selv, så er det ikke selv naboen, det er overhovedet. Men det kan godt være, at vi er på fire punkter, er vi helt enige med fem punkter, der står vi helt af. Og så skal vi ikke snakke om. Fordi så fornærmer vi dem jo bare. Det er også en følelse, vi kan vælge, en tanke, vi kan vælge. Jeg ønsker at blive tøst for det. Jeg er skide fornærmet, jeg er krænket. Det er så moderne, at være krænket i dag. Så jeg kan blive krænket næsten overalt. Men som jeg sagde mig, jeg mødte en person for ikke så længe siden, der var blevet mega krænket over mig. Så siger jeg til Ejner Hjort, nå. Så er det fordi vedkommende ikke har læst livets bog. Fordi hvis man har læst livets bog til bunds og forstået den, så har man slet ikke brug for at være krænket overhovedet. Så krænket, det er også en af de der følelser, som jeg kommer ind på om lidt. Jeg har en stor tavle inde bag, hvor jeg skal vise jer en hel masse på tavlen. Ligesom i skoletiden. Og grunden til alt det her, det sker, kort fortalt, det er jo, at her har jeg ikke fået titlen med, det tager jeg rigtig meget. Men det hedder Gudsånden over vandene. Og hvad ser vi på her? Vi ser på jordkloden, som er her, og naturfolkene forsvinder ud af jorden. Deres mentalitet, deres bevidsthed, som kommer fra guddommen, der ude fra Mælkevejssystemet. Verdensimpulser kommer ned over os, og i hver udløbsstation er ved at komme fra naturfolkene. Og der er mange, der siger, hvad er det synd. Men det er meningen, det skal være. Vi er alle sammen med naturfolk. Vi er alle sammen med der. Men vi er på vej ud, og så har vi trosreligionerne, og så har vi åndsvidenskaben, som kommer ind i sommen. Så åndsvidenskaben kommer mere og mere ind, og vi forstår, ligesom vi matematikken er kommet ind, og fysikken er kommet ind, og kemien er kommet ind, så kommer åndsvidenskaben også ind. To af fire, og hinduer, buddhister, muhammedaner, hele banden. To af to af fire får dem alle sammen. Det bliver det til sidst. Og det kan vi jo se, de kommer på hele jordkloden, og de er ret højt udviklet, de mennesker, der er her. De forstår det. Der er ikke nogen, der smider noget tallerkener efter os ude. Det går helt normalt. Der er ikke nogen, der giver os onde blikke eller kolde skulder, som vi kan opleve andre steder. Men det kunne vi. Her, der oplever vi det overhovedet ikke. Og det er jo fantastisk. Jeg har ikke oplevet det endnu, man skal jo aldrig sige andre. Men her, der er grunden til, at alt det her sker, det er bevidstheden. Bevidsthed er jo tanker. Guds ånd over vandet. Ånd betyder bevidsthed, siger Martin. Og hvad er bevidsthed? Det er tanker og viden. Tanker. Igen tanker. Så det, vi tænker, får følger. Og det skal jeg ikke komme ind på det der. Det spørger jeg lige over, og så går jeg lige tilbage der.
Og så skal jeg lige have bulkalinet op. Hvis jeg kan finde ud af det, op til højre, tror jeg, det var. Altså, nu har vores front deroppe, lyser ikke så meget. Så derfor kan det være, der ikke er så meget. Jeg har tegnet en hel masse, jeg kunne lige have smadret det. Jeg har tegnet en hel masse, som jeg skal fortælle jer om nu. Jeg håber, I kan se, hvis I kan se, der er så tusind maks lys på det. Hvis I spørger, og selv har jeg en lampe over i siden. Jeg ved, det er ligesom det er op i. Tak. Og der vi starter med den venstre, den her tegning herovre. Jeg giver det eksempel på tanker. Vi ser her, nu siger jeg, hvad jeg er tegnet. Jeg er ikke så god til at tegne, så jeg siger, det er en blomsterbuket. Det er en blomsterbuket. Og det er, jeg ved ikke, om der er lavet op med rode eller der er jordbuket, det vil jeg ikke sige noget om, men det er en blomsterbuket, og her har jeg stået tanker, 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 og tanker, alle mulige steder. Det handler om, alt det her handler kun om tanker. Det handler om tanker. Kan I se det op på de bagerste rækker? Ja. I kan godt se det. Ja. Fordi jeg var lidt i tvivl i går. Selvfølgelig ville det være endnu bedre, hvis der var totalt knald på det, men det går, det går, ikke? Ja, men det går. Det går. Så okay. Tanker. Her står der blomsterbuket. Jeg lavede det også i Aalborg, fordi jeg tegnede så dårligt, så jeg skrev noget under, hvad det var. Så man kan se, hvis ikke man ved det, så er det en blomsterbuket. Så her kommer der en mand og giver 7 forskellige kvinder. Nu tager vi bare den klassiske situation. En mand kommer og giver 7 forskellige kvinder en blomsterbuket. Og så tænker den der kvinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, et eller andet tanke. Men først så tænker nu har jeg bare fundet på nogen. Åh, hvor er jeg sød. Det var en tanke. Åh, hvor er jeg sød. Det var fantastisk. Det kan jo være, at han er sød. Og det er helt ærligt, og det er påskønnet. Det kan også godt være, at det er en vegetar. Sådan en åndsforsker ved en sandhedsør. Og så kommer han selvfølgelig med en stor krog på jord på. Og så siger hun, så er han ekstra sød, fordi han har husket, at der skal være jord på, så der ikke står blandet med jord. Så det kan også være sådan en krog dernede i bunden. Men han er sød, tænker vi, dame 1. Dame 2, hun tænker, det var der også på tiden. Det var der også på tiden. Hvor længe kan han være om det? Så det er også en tanke. Det er en helt anden tanke. Og det, man skal vide, at tanker er vibration og bølgelængder, ifølge åndsvidenskaben. Du er inde på en bølgelængde. Og når vi er hernede, så er vi på en helt bestemt bølgelængde. Hvor vi bliver varmt modtaget, og vi er søde ved dem, og de er søde ved os. Så vi er på en bølgelængde. Så vi kan se, med tanker er det, siger man til, det er ligesom en gang. Vi havde det gamle radio, du kunne stille på Berlin og London og Paris. Du drejer på den der skala der. Det kan du måske også gøre med din nye, det ved jeg ikke. Men du kunne en dag overbrænde. Så kunne du dreje på lige der, og Martinus siger, så kan du, det er ligesom med tanker, du stiller ind på en frekvens. Og så tænker du London-tanker, eller Paris-tanker, eller New York-tanker, eller Shanghai-tanker, eller hvad det nu er. Du stiller modtageren, din modtager, din hjerne, som ikke tænker, ifølge håndsvidenskab, der tænker i én pis. Det er bare en relæstation, det er bare en transformatorstation, for at det rigtige hjerne, det er udenfor os. Du kommer ned, bum. Tankerne er herude, og de kommer ned igennem relæstationen, og så går de ned i nervesystemet. Vi ved godt, at sådan en bygning her, for eksempel, der er ledning over det hele. Der er jo en ledning her, der skulle give lys til det der. Det der er kortsluttet, så der er tanken kortsluttet, der er ikke noget lys. Men der er lys i alle andre næsten, alle sammen. Så ledningsnettet, vi har inde i kroppen, det vi kalder nervesystemet. Man kan godt sige, han eller hun havde tyndslidte nerver, sagde man i gamle dage. Eller nervesystemet, det er ledningssystemet, der transformerer ned fra transformerstationen ned i kroppen, og det beliver eller ikke beliver blodet og organerne, så det er jo virkelig vigtigt, hvad vi tænker. Tankens kraft er ekstremt vigtig. Og jo, det kan jeg fortælle. Så har vi, det var 2-3'eren, modtager 3 kvinder. Hvad tænker hun? Er hun nok været utro? Han har nok været utro. Hvorfor får jeg blomster? Jeg har aldrig fået blomster før. Nu kommer han med det. Der er nok noget galt. Det kan være, hun tænker det. Og 4, hun tænker, åh, det skulle være den gule, hun ved godt. Han ved jo godt, at jeg vil have gule blomster, ikke røde blomster. Forkert farve. Det var bare kedeligt. Han har ikke forstået mig, han har aldrig hørt på, hvad jeg siger. Han hører ikke på, hvad jeg siger. Gule blomster, jeg elsker gule blomster, jeg kan give røde blomster. Så, han hører ikke efter. Så,
Og det er jo sådan, okay, hvad siger du nummer 5? Der er nok en bagtank. Hvad er han ude på, ham der? Hvad er han ude på? Han giver mig blomster. Det er nok et eller andet betalingsmiddel på et eller andet. Forventet efterbetaling på et eller andet. Måske, måske er der sådan noget. Hvem ved? Og så kan der være en kvinde 6, der siger, hvor er han betænksom? Hun påskynder det. Der er mange, der påskynder det. Det er jo, hvorfor skal man ikke påskynde det? Men hvad motiv han har ham her? Det ved vi jo ikke. Det fortæller jeg jo ikke noget om. Men hvad er han betænksom? Og den syvende siger, hvor er det dejligt. Mange forskellige måder at opleve fuldstændig samme situation på. 7 mennesker oplever fuldstændig samme situation på 7 forskellige måder. Og det er jo det, vi skal forstå, og det er derfor, vi hele tiden bliver belært, og er man sindssygt om, vi skal lære til hinanden, fordi vi er simpelthen ikke ens. Vi er forskellige. Og han siger, at nogle af de her foredrag, vi sidder og hører en masse i bilen af dem, af de her foredrag. Og der siger han, at man skal, fordi at de, han sagde, de til folk, ikke? Fordi de tror, at alle andre mennesker kan gøre det samme som dem, så er det ikke sådan. Fordi det kan de ikke, nødvendigvis. For det kan være, at de er på et helt andet niveau. Det kan være et meget højere niveau, eller det kan også være et meget lavere niveau. Så de kan ikke gøre det samme, som du kan, eller de kan, siger Martin. Fordi de er jo et andet sted, og det skal man prøve at forstå. Det er jo det der, der er så ufatteligt svært at forstå. Men man kan prøve at forstå hele vejen, at mennesker er forskellige. Vi kan se det i familie, jeg kan se det i mange familie. 4 brødre, 4 forskellige måder at se det på. De to af dem er slægtsbjørnsøle, for eksempel. Og de to af dem er. Men de, og nogle af de knurre nærmest, som man siger noget af det, er noget med bønder, hvad er det for noget? Og han er bare tosset. Den anden, han siger, at han er bare tosset i hovedet. Altså, der er alle muligheder at opfatte hinanden. Så det oplever vi sikkert alle sammen. Og I ved også det med åndsvidenskab, det skal vi snakke om den sidste dag. Hvordan formidler vi det overhovedet til nogen? Og skal vi overhovedet snakke om det? Men det kan være nogen, der spørger, hvad er det, du har gang i? Så det var den, det var tegning. Det du, og der er så noget, det du tænker, føler du. Men det handler om tanker. Så har jeg tegnet et barometer der, en følelsesbarometer. For det vi tænker, det går ned på følelsesbarometeret. Hvor er følelsesbarometeret? Og hvad kan vi så? Så har jeg tegnet det her, at vi skal forestille et højhus. Altså, det er et højhus med vinduer i. Og så har vi en penthouse-lejlighed heroppe, og der står en, der er vildt jublet oppe i toppen. Det er bare solskin, og solen skinner, og det er lige når jeg har bare udsigt over det hele. Jeg boede så lidt i New York, og kun flere. Hold op, du kan se ud over hele byen. Fantastisk. Fantastisk. Men du kan også befinde dig helt nede i kundkælderen. Helt nede i kundkælderen, det er bare, og du er krumpet, og der er bare problemer hele vejen igen, og der er ingen løsninger. Heroppe, der har vi løsninger, dem, der finder løsninger. Her har vi dem, der kun kan se problemer. Jeg havde 2 medarbejdere nede i Spanien, jeg har dem stadigvæk. 2 brødre. Den ene, han kunne se solutions, overdænding, løsninger, overdænding. Han kunne finde, der var et problem, han havde løsningen få minutter efter. Broren, han sagde altid, at Jan, der er et problem. Der er et problem. Ja, der er altid et problem med ham der. Altid. Han er altid et problem. Han var filmmekaniker, han kunne finde alle mulige problemer i alle mulige ting. Mekanik, der var gået i stykker. Men vi skal have butikken færdig. Altså, den skal bygges færdig. Butikken skal være færdig. Og så vil jeg simpelthen sige til ham for et år siden, ved du hvad, Bogdan, hvis ikke du, inden for 2 måneder, for han kom fra specialforce i det, der hedder Jægerkorpset i Rumænien. Og han sagde altid, Mr. Jan til mig. Jeg sagde, jeg skal ikke hedde Mr. Jan, jeg hedder Jan. Punkt. Det er inviteret, så er det Mr. Jan. Så må lige, det skal du lige droppe, og så skal du lige finde ud af det med problemer. Jeg vil helst ikke høre ordet problem mere. Jeg vil høre, hver gang du siger ordet problem, så kommer du med en solution, en løsning. Det er meget vigtigt, for vi får ikke butikken færdig, hvis vi hele tiden finder 117 problemer. Der er alt muligt galt her, men tæppet går 2 mm længere ud til handen, og jeg ved ikke hvad. For det hele går i stå, når vi starter med at stoppe. Han kunne altid stå med en kop kaffe, og så kunne han begynde at diskutere med 2-3 mand om et problem. Og det samlede hele gruppen, så jeg stop det der. Hver mand arbejder for sig selv, og så tænker vi selvstændigt, som vi går op i skandalen. Vi tænker selvstændigt. Det er ikke sådan en kommando. Man har jo, når man kommer sydpå, mere kommandostruktur. Og hvis en siger noget, så gør man det bare. Men sådan er det jo ikke oppe hos os.
så gør man nærmest det modsatte. Så man, herop der er vi meget mere selvtænkende. Men han lærte i løbet af kort tid, fordi jeg sagde, at du bliver bare fyret om 2 måneder. Han lærte rettede simpelthen ind. Han ændrede tankemønstret, så han begyndte at få hjulet. Og så til sidst, et halvt år efter, så var den galt igen. Så begyndte han at diskutere. Han begyndte at diskutere med en, på en byggeplads oppe i Sverige. Og så ringede chefen og sagde, han diskuterer bare. Så sagde jeg, så i flyveren på vej ind fra Madrid, der sad jeg og skrev 34 punkter ned, hvor jeg siger, du er rigtig god, og så fortalte jeg alt, hvad han var dårlig over. Hvad han skulle improve, hvad han skulle forbedre. Og så sagde han til mig en uge efter, jeg har læst det mere end 10 gange. Jeg har forstået det, jeg har fattet, at jeg skal ændre tankerne. Jeg skal ændre den måde, jeg tænker på. Og han kunne simpelthen sidde og fokusere på alt, hvad der kunne gå galt. Og det har vi simpelthen bare tid til, når der er noget, der kan være færdigt. Så skal det bare være færdigt. Og nu er, i dag, så har han... Så scorer han 8 ud af 10 point. Storebror han scorer 12 ud af 10 point. Og han kan bare løse alt. Han kan tænke det, jeg ikke engang selv kan tænke. Men ham der, han er kommet med på vognen, men nogle gange kan det hjælpe at være helt ærlig og udløse over for andre mennesker, og bare sige til dem, vi er afhængige af hinanden, han er afhængig af lønnen for mig, og jeg er afhængig af hans arbejdskraft. Men vi kan jo, jeg ser dem bare, så siger han til mig, ja, du er ligesom far for mig, min far døde for 12 år siden, han er 38. Så du rådgiver mig bare. Det er jo fint. Jeg er fint. Hvis jeg er bare for dig, så er jeg bare for dig. Så jeg hjælper dig bare med at komme videre jo. Så han kommer videre i sit lidt besværlige liv, så jeg også havde med andre fonder, det skabte og alt muligt. Han havde problemer alle vejen. Så det er mere for at lukke ud i de der ukrudt, der hedder problemer, hele tiden problemer, og så finde løsninger på de sunde planter til at vokse op. Og så går vi over til at tale om den side derovre. Så skal jeg lige finde ud af, hvornår alle holder pause. Hvilken er det? 10.30. 35 minutter. Hvorfor er det? Den store pause er 10.30. Okay, det er 35 minutter. Okay, så tager vi det her inden pausen. Den her inden pausen, ikke? Vi har som sagt et højhus. Og højhuset, det er jo et parabel eller symbol på vores tanker. Vi kan tage en elevator op, og vi kan tage en elevator ned. Det skal vi forestille os. Der er en elevator inde i huset. Så vi kan tage op på et penthouse og være deroppe, eller vi kan tage den ned i kulkælderen, og det er bare alt sammen. Og hvad tænker vi ned i? Nu tager vi den værste først, ikke? Hvad tænker vi ned i kulkælderen? Tanker ned i kulkælderen? Jeg har glemt en, der hedder... Jeg kom også i tanker om en rigtig slem en hernede. Det er skuffelse. Skuffelse, den glemte jeg. For Martinus, han taler meget om skuffelse. Det er en af de farligste sygdomme, tanker og tænker. Og jeg er skuffet, jeg er bare skuffet. Det kan faktisk give de værste sygdomme. Skuffelse. Man skal prøve at komme bagfra. Jeg kommer også lige ind på om lidt, hvordan kommer vi væk fra negative tanker. Jeg siger kun, det er et problem, hvor vi er dernede. Altså, jeg er ikke dernede med, at det kun er et problem. Det er only a problem. Vi skal op med elevatoren. Det fortæller jeg om lidt. Nu fortæller jeg, hvordan vi kommer ned i kulkælderen. Nu skal jeg fortælle jer, hvordan I bliver rigtig kan hygge jer dernede. Der er ingen vinduer, og der er overkomt, ikke? Så ja, man kan lave sårpleje, man kan sige, og alle mulige gamle ting. Der er sket i mit liv, min far var sådan, og min mor var sådan, min skolelærer var sådan, min kæreste når vel 2 og 3 var sådan, og det var bare slemt alt sammen. Og jeg kan være rigtig god til at blive fornærmet, krænket, skuffet. Jeg kan være nervøs, jeg kan være bekymret, jeg kan være rød, jeg kan have angst. Og alt det der, det giver i virkeligheden det, som man kalder mental stress. Mental stress. Uanset at alle de tanker, vi tænker, er den slags, så er det ikke godt for os. Jeg har selv hængt på krogen, så jeg har været der nogle gange. Så ja, det jeg taler om, det er selvoplevet. Det er ikke bare noget, jeg står og læser op. Jeg ved, og det værste ifølge Martinus, det er martyriumstankerne. Det er helt galt, når man kommer derhen. Der er mange, der mener i dag, at man skal jo lave martyrium. Men det er usundt for martyrium. Det her er jo i forbindelse med had og selvhad og offermentalitet. Jeg er offer, det er også meget, og jeg er krænket, og jeg er det hele. Og når jeg er pessimist, og jeg er meget irriteret, og når jeg bliver vred, så bliver det fører vrede med sig, det fører had med sig, det fører nag med sig, og det fører sygdom med sig. Det fører sygdom. Nag fører sygdom med sig. Det bliver vi udsynet. Jeg ved godt, at I kan se det her omvæg, det er så sygdom derovre. Så vi skal passe på med de der, vi skal passe meget på med dem.
med de der ting, fordi de kan, vi kan komme galt afsted med dem. Så vi, når vi er hernede, så kan vi sige til os selv, jeg meget over havde jeg klienter, nogle af jer ved det. Jeg er jo konstruktionsfirma, og jeg arbejder i forskellige lande, og så blev jeg så møje, havnet træt af det i 1996. Jeg sad og tog 50 telefonsamtaler om dagen. Det gør jeg næsten. Det gør jeg ikke mere, men så er jeg lidt færre. Men dengang tog jeg så telefoner, så jeg blev helt bedt, så jeg blev så træt af det. Så nu skal jeg lave noget helt nyt. Jeg blev også syg. Polyper i næsen og kul i kroppen, og alle mulige ting skete der. Og så tænkte jeg, nu skal jeg være, så vil jeg ude og blive verseret, og så tænkte jeg, så vælte svin ud af næsen på. Så tænkte jeg, det var helt vildt. Det var bare svin fastholdende stivnede følelser. Og det vidste jeg slet ikke på det tidspunkt, og så blev jeg hele tiden i 2000. Og så er jeg blevet en masse andre ting senere. Men der, fordi jeg blev nødt til at ændre tanker, jeg kan ikke kun være businessman, jeg fulgte til isat. Det er for hårdt for mig. Så jeg lavede simpelthen et rum i mit, jeg havde et rum i mit firma, så det var til over. Så det var faktisk en konference for rum, hvor der aldrig kom nogen mennesker. Fordi alle mine kunder, de bor 1000 km væk, så de kom aldrig over og søgte mig. Så det var bare top. Så lavede jeg en massagebranche, og så lavede jeg en klinik, og det kørte jeg fra 2000 og 2000 til 2007. Der havde jeg 16.000 timer derinde i det rum, og 100.000 af klienter, eller 100.000, mange 100 i hvert fald. Og der skrev jeg alt det ved, hvad de fejlede i psyken og sindet og kroppen, og hjalp dem rigtig meget at hele dem. Og der tænkte jeg, hvad var det, jeg ville fortælle med den historie? Jeg fik den tanke, at jeg må lave noget andet. Jeg må skifte spor, jeg må skifte bane, for jeg bliver syg. Jeg må ændre på tilstanden. Tanketilstanden. Jeg må ændre på tanker. Og så Dennis, min søn, som har 49% af firmaet, han sagde til mig, Jan, når du kommer ind fra det rum der klokken 5 om eftermiddagen, du har været inde i en klæde i 2 timer, så har du slet ikke noget værd på firmaet. Og jeg havde sådan nogle glansøjne, og jeg stod bare og syntes, at verden var fantastisk. Og han sagde, at du er slet kampdygtig. Du er kommet i en anden vibration. Du er kommet i en anden billedvægge. Jeg kan ikke bruge dig i firmaet, bare gå hjem. Du kan ikke ringe til dem der og sige, at jeg stod i bordet og sige, nu skal jeg lige bare levere sig sådan noget. Det tager du i morgen. Du er kommet på en anden billedvægge. Du er det over. Og gå lige hjem, ikke? Fordi du står bare og kigger på det hele. Og det var selvfølgelig, fordi når jeg startede med at lave det hele, så stillede jeg mig op i den der briks, og så stod jeg lige og bad en bøn i et kvarter, at nu vil jeg gøre det for den person at hjælpe den, og jeg tænkte altid om tilgivelse og bøn. Det havde jeg ikke lært på skolen. For det spurgte jeg lærerne om, så siger læreren til mig, tilgivelse, det er sugar on shit. Det er sukker på en hundelort. Det hjælper ikke noget som helst. Du skal bare sidde og snakke med dem om, for hvad din far gjorde, du snakker på tilbage og graver det gamle. Graver det gamle lort. Og jeg ved jo bare, for jeg havde læst Martinus i forvejen, og sagde, jeg kan bruge alt det, jeg ved, men det der, det bruger jeg overhovedet ikke. Jeg bruger det overhovedet ikke. Tilgivelse af bønnen. De fleste har aldrig brugt bønnen, og de fleste havde heller ikke brugt tilgivelsen. Dem, der ikke havde brugt bønnen, der sagde jeg til dem, hvis ikke du vil bruge bønnen, så går jeg bare forbøn for dig. Og dem, som ikke vil tilgive, der lavede de her tilgivelsesøvelser, har de jo set et bøger, meget effektivt, og tilgav deres ægte mand og deres dumme børn og deres dumme kærester og deres dumme bankrådgiver og alle mulige ting. Altså, der var jo masser at tage fat på. Det var uendeligt stort. Og det hjalp helt vildt på. Altså, jeg kan bare sige, det jeg selv, jeg blev glad for at lave det, og de blev glade for at lære at bruge bøn og bruge tilgivelse. Nogle af dem kunne bruge det med bønnen, og så lavede jeg drømmetyder med, det er også drømmetyder, så jeg kunne tyde deres drømme, som de ikke selv kunne forklare. Så vi kunne guide dem på væk. Der skete mirakler med dem. Altså, det er helt vildt, hvad der kunne ske med folk. Og jeg havde en dame, som var ude fra en S-togsulykke, og synes nærmere, hun havde halvt over, hun er kun tunnelsyg, og hun, efter mange behandlinger, kunne hun se næsten 100%. Og professoren på Rigshospitalet sagde, det er fandme løgn, det her. Ja, hun tager en tur testen 3 gange, hun kunne fandme se. Altså, det der med, at folk siger, ja, du er en kattelig syg, og det er pad, og du kan aldrig blive rask, og du er helt terminal, og det går helt af helvede til. Jeg kan bare sige, min erfaring er, det passer overhovedet. Man kan, den tilstand, tankerne har fået dig ned i det her hul, der kan du igen ændre tanker og få dig op i penthouset igen, op i solen. Det er simpelthen muligt at komme herned ved at blive dernede, og man kan lukke, og så ikke kan komme op igen. Eller man kan så tage, ændre tankemønstre og komme derop, så man kommer op og får glæden ind, ikke? Og kærligheden. Heroppe så er der glæde,
og kærlighed og lykke og iver og så videre. Og, men jeg tænker, hvis vi er hernede, så tænker jeg, hvordan skal vi så komme op dernede fra det hul der? Hvordan skal vi komme ind i elevatoren og trykke på opknappen, penthouse-døren? Hvordan skal vi komme op, når vi er alt der? Vi har mistet firmaet, vi har mistet pengene, vi har mistet konen, vi har mistet, alle er mistet. Vi har mistet hele blivet så. Børnene er syge, og jeg er syg, og alt er galt. Og så, det kan gå helt galt, hvis vi bliver ved at være dernede. Du kan måske komme ned på en endnu længere etage dernede. Hvad skiller der endnu dybere? Men hvad kan, det bedste, man kan gøre for, selvfølgelig er det, ifølge Martinus, tilgive din næste. Det er meget, meget vigtigste, at tilgive den anden, der ikke kan lide en, eller synes, man gør det forkert, eller er misundelig på en, eller jaloux, eller hvad det nu er. Martinus han siger jo i nogle, jeg vil lige læse lidt op af, hvad han siger, og så kommer jeg lige over til, hvad ord bruger vi på at ændre den der tilstand. Han siger her, tankernes indvirkning på søvnen, irritation, skuffelse, bitterhed, angst, dårlig samvittighed og lignende tankeklimaer, kan således skabe onde drømme og mareridt under søvnen, hvis man ikke forinden har overvundet disse tanker og følelser i sin bevidsthed. Så det er vigtigt, at vi, det ved vi godt, eller det ved vi, når vi læser opskrivelseskab, vi skal lære at sove på den rigtige måde, falde søvn uden en vild gyser, inden vi sover, eller en vild diskussion. Bare have ro på, falde i søvn stille og roligt. Når vi lærer at falde i søvn på den rigtige måde, lærer vi også at dø på den rigtige måde, siger man sige. Se helt fredeligt. Men hvad gør vi, når vi er nede i kundkælderen? Hvad skal vi gøre med det? Så jeg tænker, udover det der med at tilgive, hvis man kan bare tilgive det samme, det kan være, at vi ikke kan det. Vi bliver for meget, eller for voldsomt, eller vi er trådt for meget over tæerne, så vi ikke kan tilgive af en eller anden årsag. Så kan vi prøve at tænke en anden tanke. Tænk at tænke taknemmelighed. Taknemmelighed. Fordi vi kan jo altid være taknemmelige over et, og så er der sikkert nogen, der vil sige til mig, jeg kan ikke være taknemmelig over for noget som helst. Alt går galt for mig, og alle svigter mig, alle lyver for mig, og det er helt galt. Der er no hope. Så vil jeg sige til dem, du kan da være, hvad vil du være taknemmelig for? Du kan trække vejret. Du lever stadigvæk. Du kan stadigvæk se ud af øjnene måske, eller det godt. Ja, jeg har jo set folk, der er totalt blinde, og stadigvæk også er blinde. Altså, Tage Gud for eksempel. Han kunne jo gøre sig noget, noget som helst. Men han var stadigvæk taknemmelig. Og han var taknemmelig for sit liv, og han var 104. Så han kunne ikke se. Men han kunne huske, og han kunne tænke. Og så man kan være taknemmelig for, at solen skinner. Man kan være taknemmelig for, at man kan trække vejret, som sagt. Man kan være taknemmelig for, at man kan gå på to ben, eller hvad man kan. Eller at man overhovedet eksisterer og er til, og der, man kender nogle andre mennesker, og man kan tale med. Eller. Der er fuglene synger, himlen er blå, alle mulige ting. Jeg kan ikke finde på dem alle sammen, men man kan sidde og være taknemmelig for, at mine børn har det godt, og de har ikke gjort noget ulykker i dag, eller de klarer sig rimelig fornuftigt, eller et eller andet. Og ja, vi har problemer, vi er ved at få det løst. Vi er ved at få løst det problem, vi har. Det er under opløsning. Altså, taknemmelighedssangerne, det er faktisk nogle af de, hvis vi er hernede, så hvis ikke vi lige har lyst til at tilgive os, ja, ham eller hende, der er trådt over tæerne, eller omstændigheden, der har gjort det. Der er mange, der er sure over det, ser i fjernsynet, eller er hernede på grund af det, læser i avisen, eller CO2-regnskabet, eller verdens tilstand, eller klimakrisen og alt det der, som jeg ser, kan snakke så meget om på de andre foredrag. Det er sådan nærmest en bølge religion, ikke? At vi skal være mega bange og skyldfølelse. Bare, hvis jeg ikke har nogen skyldfølelse, er jo også det her med. Jeg har glemt at skrive skyldfølelse. Det skal stå dernede. Ja, vi skal ikke have nogen skyldfølelse. Vi er dem, vi er. Vi skal stå ved os selv. Taknemmelighed, når vi får den ændret over, så kan vi nemlig, man kan ikke sige, jeg vil ikke tænke den tanke. Men man kan sige, jeg kan bytte den ud med en anden tanke. Så vi, i stedet for at tænke, at det her, jeg er bare møg irriteret, så tænker jeg ud, at jeg er møg hammerende taknemmelig. Jeg er bare taknemmelig for alle de her ting, der kan ske. Og det kan jeg måske dreje lidt på knappen. Så kan jeg måske også få lykke ind, kærlighed ind. Jeg kan få iver ind og passion ind. Og jeg kan måske endda komme lidt over og få begejstring. Begejstring er noget af det bedste gave, du kan give dine børn. Det er de begejstrede. Harry Moser Jensen, som jeg har læst alle hans bøger, ham den gamle Volvo-elsker. Jeg elskede hans bøger og hans humor. Jeg læste dem alle sammen. Succes som sælger, succes som direktør, succes som far og mor, jeg ved ikke hvad. Alt muligt. Han kunne stå succes i det hele.
Men han sagde, at det bedste, du kan give en sælger, det er begejstring. Hvis ikke du har begejstring eller lige dit barn, det er begejstring. Hvis ikke du har begejstring, så kan du ikke begejstre nogen andre. Du bliver nødt til at kunne begejstre andre for det, du gør. Og sige, det her, ved du hvad, det er ikke sikkert, at jeg har gjort det godt, men jeg gør det så godt, jeg kan. Så begejstring, det er simpelthen så vigtigt. Og tilgivelse selvfølgelig. Og det her, her har stået tanker, der skaber positive følelser. Herovre har stået tanker, der skaber negative følelser. Ikke? Men to positive følelser, det er herovre. Så det handler om, at vi prøver at få justeret os op og ned. Og i det med tanker. Jeg boede engang sammen med en psykolog. Og der så jeg hendes bøger. Det var næsten 500 teorier om, hvordan vores tanker og følelser og bevidsthed fungerede. Der er opfundet, hvis jeg skal bare sige det for jer, at der fik et kosmisk glimt. Martinus siger, der findes mennesker her på jorden, der får kosmiske glimt, som beskriver et bestemt måde i et meget begrænset område i livets i livet. Ganske bestemt område. Det kan være en landbrug, det kan være alt muligt. Men der er findes en mand faktisk, som fik et kosmisk glimt om, hvordan psykologien kunne ændre sig. Og det er simpelt tanker, skal man føle sig, intet andet. De der 500 teorier ud i skrædspanden. Fordi han fik kosmisk glimt, og han så Gud i 1973, det samme år som Lucy Hay, og den der store bølge kom ind over verden, august 1973. Der kom en kæmpe kosmisk impuls ind over verden. Og han fik en indsigt, hvor han sagde, og så stod han og sagde, jeg fortæller lige hans historie, for det er en mand, der har fået kosmisk glimt, og det taler Martinus jo om. Vi er på vej mod kosmisk bevidsthed, ikke? Vi er alle sammen på kosmisk bevidsthed herovre. Men undervejs kan der godt være nogen af os, og stille og roligt, vi får kosmiske glimt. Det vil sige, at vi får en fase indsigt i et bestemt felt. Det er ikke simpelthen, vi får ikke det, Martinus fik det store forkromede overblik, så vi vidste det hele. Nej, vi vidste lige et eller andet helt bestemt. Og det er meget forskelligt, hvad vi får at vide. Thor Gjødeberg oppe i Sverige, han fik jo kosmisk glimt på et bestemt område, blandt andet. Og der er flere, der har fået. Der er også skrevet en bog af en amerikaner for mange år siden, der eksempler på kosmisk glimt. Der er jo hundredvis af dem. Men de får det på et ganske bestemt felt. Og ham her, han var så, har den her person sit i bags skotte. Og han var svejser, og han var ubelæst. Han læste fire bøger hele sit liv om svejsning. Ligesom om Titus, han havde ikke læst noget. Det var sådan en ubelæst kage, der lavede, der arbejdede over på Vancouver Island. På den anden side af Canada, svejser. Og han havde problemer med sit ægteskab. Det var det engang i 1970'erne, det var meget normalt, at man satte sig ned i, han skulle til gruppeterapi med sin kone, fordi det gik af helvede til. Og han ringede hen til det der center, det var så moderne, at man satte de største psykologer, de blev fløjet ind til det sted der, og USA og New York og alle vejen. For når man de var fløjet ind, og så skulle de sidde og finde ud af, hvordan man får vi ægte. Og han havde det problem, han var så usikker. Det var hans dybeste, men han var så usikker. Og han havde problemer med sin kone, det var, han mente i virkeligheden, problemet var ikke det, det var svigermor, han havde problemer med. Det var svigermor, han havde problemer med, men det var ikke hans kone, der var okay. Det var svigermor. Og så sker der det. Grunden til, at jeg fortæller det, er, det er fordi, jeg fortæller om en kosmisk glimt, og hvordan vi kan tænke simpelt, i stedet for at tænke... Jeg er selv uddannet som seksolog, og jeg skulle lære den kognitive teori, og jeg skal komme efter dig. Altså, det er jo på universitetsniveau, og det er, du kan ikke bruge til at vise. Jeg siger det, og jeg ser det, jeg vil også smide æbler efter mig. Men meget af det er unødvendigt. Det er unødvendigt, for at ham her Sidney Banks, det gudsbenåede skotte, der han kommer på det der kursus, og han turde næsten ikke tage hen, han skammede sig over at skulle være på kursus med sin kone og sidde og tale om, hvad problemer de havde i deres ægteskab. Og han meldte fra to gange, tredje gang, sagde, nej, det er Sidney Banks, du melder fra igen. Nej, nu turde jeg ikke melde fra, nu turde jeg ikke. Så kommer han derhen og kommer til at sidde ved siden af New Yorks største psykolog og spise aftensmad. Og så sker der simpelthen det, at de går en tur. Ham manden, psykologen, jeg ved ikke, hvad han ved. Og så siger han, Sidney Banks til ham, jeg er så usikker. Jeg er så usikker. Så siger han langt til psykologen, det er bare noget at tænke. Og i det øjeblik, Men han sagde noget, en meget større historie. Han sagde noget med Moses på bjerget og Jesus og alt. Men han kom til, men så sagde det bare noget at tænke. Og det er fordi, han prøver sig for ham i det sekund, men den anden, han forstod ikke, hvad han sagde til ham, men Sidney Banks forstod, hvad var det, han fortalte mig. Og han læste, han hørte mellem linjerne. Og så sker der det, at den påfølgende dag, der sker de hen og besøger den der berømte svigermor der, og der får han det kosmiske glimt.
han får den hvide ildåb. Han siger, at jeg var omsluttet af hvide lys, men ikke som Martinus hvide lys den ene dag og guldlys den anden dag. Han fik kun den hvide ildåb. Og så sker der det med den kære Sydney der. Han står i stuen og læser The Sun, tror jeg, af avisen derovre i Canada, eller hvad far. Han sad i stuen, og kvinder stod ud og lavede mad i køkkenet. Og så tænkte han, nu går jeg lige ind og kan og kigge ud af vinduet. Der var så stor dal og en sø og en bjerg. Kigger han ud af vinduet, og så var han overstrømmet af et vildt lys. Bum! Og så så han Gud, sagde han bag efter. Og så forstod han, at det hele hænger sammen med psykologi. Det er simpelt. Det er det, du tænker, føler. Og det skal du bare forstå. Og så begyndte han at grine helt vildt bagefter. Og så kom svigermoren ud og sagde, svigermoren griner, når man ikke er i her familie. Så hun lyder, og han der overgik. Hvad griner du af, Sidney? Tip. Og så må han jo samle sig sammen og sige over for de der måbne kvinder, jeg har fået til mission at ændre psykologien over hele verden. Og så sagde de ikke mere under hele middelsen. Og før næste dag, så begyndte svigermoren at spørge, hvad var det egentlig, der foregik? At du kan ikke engang stave til psykologi. Og nu tror du, at du vil ændre psykologien over hele verden. Jamen det ved jeg, at jeg kan komme til. Og det arbejdede han med fra 1973 til 2009, hvor han døde. Og der skrev han flere bøger, The Enlightened Gardener, den oplyste gardener, og The Missing Link, eller noget af stil. Jeg kan ikke helt huske det. Men det er vidunderlige bøger, det er også på lyd, og meget af det ligger på nettet på sydneybanks.com eller sådan noget lignende. Men jeg siger det her, fordi det er fuldstændig i tråd med åndsvidenskaben. Det er fuldstændig i tråd med åndsvidenskaben. Martinus siger jo hele tiden, at I skal styre jeres tanker i de rigtige retninger. Men han siger jo ikke lige præcis sådan og sådan og sådan, men han siger, pas på alle de her, pas på alle dem her, og så prøv at komme op i den der, ikke? Tilgivelse og så videre. Men så sker der det med ham, hans historie er værd at høre om, fordi vi har kvitteret til pause, før der er klart pause. Tepause, det er vi herovre. Tepause. Vi lever sundt her. Der sker så det, at han kommer, jo på det der kursus, han var jo på vej væk fra det kursus, fordi de var jo oplært i det kursus der, før han fik snakket med en psykolog på den der tur op i bjergene, så sad de jo og fik at vide, at de skulle sidde og skælde deres kone og manden ud, for alt det skidt, de havde fået at vide. Altså, det var forfærdeligt, det var rent helvede at være. De sad bare, de lærte, at de skulle bare grave i fortiden, og alt det, der var fornærmet mig, alt det, der var krænket mig. Alt det, der var krænket mig, alt det, der var krænket mig, alt det, der var fornærmet mig. Altså, man skulle lave sårbare i lange vaner. Altså, det var forfærdeligt. Rædselsfuldt. Du havde verdens dygtigste psykologer, og de lærte dem sårpleje, præ-ansættelse. Det var helt vildt, det der foregik. Men så forstod han lige pludselig, det der dag efter, der står og kigger ud af vinduet og siger, Gud, jeg skal ændre psykologien til det. Tanker skaber følelser. Tænk der. Så det, du tænker, kommer til at føle, og det skal du være meget opmærksom på. Og så siger de, ja, find nogle metoder og alt muligt på det der. Der er ingen metoder. Der er overhovedet ingen metoder. Der er ingen kognitiv diamant med 25 udgange og alt muligt. Alt det der. Og så, jeg har været til eksamen i det. Jeg ved det. Jeg kunne det. Og jeg har glemt det. Jeg har ikke kunnet det. Vi kan ikke huske det. Og det er ikke vigtigt. Men jeg har lært det. Og det er selvfølgelig, han prøvede så at komme ud over hele verden, han sendte i Vans på alle universiteterne, og de ville ikke rigtig høre på ham. Men dem, han begyndte at rådgive, det var forretningsmænd i kæmpe koncerner, der ikke kunne få personale til at arbejde sammen. Men han havde ingen skid forstand på forretning, men han skulle bare få til lærerne om tale med det. Og han var i fængslerne, han var i alle fængslerne rundt omkring i over hele jordkloden. Mange af mange fængsler selvfølgelig. Og han var alle, og han tiltrak cirka et dusin af de verdens bedste psykologer, der lærte det. Og de lever i dag, de er jo langt oppe i 80'erne og 90'erne, de fortæller om det, dengang de kender ham. Men de har simpelthen ændret psykologien. Og folk, der har været ude for de vildeste traumer, han giver et eksempel, en af hans elever, han sidder på en sindssygeanstalt, en kukkeanstalt med 700 indlagte. Der sidder en mand, de sidder i en rundkreds. Der sidder en mand på sur, han har været der 47 år indlagt, han er ved 67, han har været sværdet ved siden af 20. 47 år har han været på den der sindssygeanstalt. Og så sidder ham her, Brad Pitt, og ikke ved, hvad han hedder. Bill Petit. Det er en af eleverne. Bill Petit, det er en amerikansk-kanadisk psykolog. Han sidder der på det der sindssygeanstalt og taler med de mennesker, der kan løbe ud alle sammen.
Og mange af dem, og de er på medicin, de er dummede af medicin, de er pumpet op af medicin. Og så sidder, altså, sidder der en mand, han sidder sådan, at vi har stået lidt, han var ryggen til. Og så fortæller han om det her med, at tanker skaber følelser. Og så begynder ham der manden lige pludselig at grine helt vildt og uhemmet i en hel kvarter. De kan slet ikke få ham til at stoppe. Han griner fuldstændig vildt. Og det er sådan, at det gør ondt i maven, og det breder sig til hele gruppen, og de kan slet ikke stoppe. Grineriet, det er helt vildt, og det ved ikke, hvad de griner af. Griner bare. Og så til sidst, så siger han, Bill Petit, så jeg sidder i banens elev, hvad griner du af? Kan du ikke lige bare dele med os? Hvad var det, der skete med dig? Hvorfor skete det her? Jamen, jeg har forstået, jeg har tænkt forkert i 47 år. Jeg har været her i 47 år, fordi jeg har tænkt forkert tanker. Og så, det der så sker med den mand, han bliver udskrevet efter 2 måneder. Medicinpris. Men han skulle igennem sådan nogle aftrapningsfaser, og han var helt dukket af medicin for at slå alle mulige bivirkninger, det skulle slås ned. Så han bare havde en her ocean af piller for at slå det hele ned. Men han blev ifølge hver få måneder, var han udsluttet, og han levede ganske normalt liv resten af sit liv. Og kunne spille kort og gå på pot og gøre alt muligt. Helt normalt ting, alt som alle andre. I 47 år havde han tænkt de tanker, der var dernede. I kulkælder. Det går helvede til alle sammen. Bare følg mig. Det gør vi selvfølgelig ikke. Det skal vi selvfølgelig ikke gøre. Men han har bare tænkt det mest negative. Og det betyder, når vi ændrer tanken, så kan vi helbrede os selv. Og det lyder måske og han vil sige sagt, det er for simpelt stillet. Det er ikke kun sådan. Der er 30... Han kom faktisk ind på, at han taler om det på engelsk, der hedder mind, consciousness and source. Jeg prøver at oversætte det. Det er jeget, og det er bevidstheden, og det er tankerne. Det er faktisk X1, X2, X3, han taler om. Det er treenigheden. Tankens treenighed, siger han. The trinity of source. Det er treenigheden. X1, X2, X3. Vi hører mere om det eftermiddag i et andet symbol. Men det er i virkeligheden. Det vi ser nede på det symbol hernede. Hernede, der har vi det. Med det levende væsen, som vi alle sammen er. Så i virkeligheden, han giver også en anden historie om en dame, som i Canada eller USA, jeg ved ikke, hvor det var, hun var blevet fanget af en politimand og spærret ind og voldtaget, og det var helt vildt voldsomt. Hun havde været bagefter, hun var helt traumatiseret, totalt traumatiseret, og det siger jo selvfølgelig inden for alle den her psykologi, men traumafolk kan man jo ikke høre det. Bullshit passer ikke. No go. Hun kom til 7, 8, 9, 10, 7, 8 år, og det hjalp en vis. Så kom hun til sin bank, så han talte med en, og der er Bill Petit, du er eleverne, og så var hun landet i et fængsel, til sidst landede hun i et fængsel, og der delte de der bøger ud med tanker, der skaber følelser til hele fængsel, og tankerne ændrede sig hos alle de der fængselfolk, og hende der var, det var rask, og hun er selv rådgiver i dag i fængsel, hvordan man kan komme ud af alle mulige problemer. Hun er rådgiver helt af, detoxeret fra alle de der forkerte tanker. Så man kan, der er et kæmpe, hvis vi begynder at studere det der, hvis vi har lyst til at studere noget med tanker, som er fuldstændig på bølgelængde og vibrationer med Martinus, så kan man se, at hvis man ændrer tankerne i rigtige retninger, så kan vi gøre selv vores sygdom, kan vi gøre rask ved at komme derop. Men vi kan også gøre os selv syge ved at komme derned. Jeg har selv været dernede en gang på et tidspunkt, hvor jeg havde ikke kunne trække vejret, og jeg blev givet 7 operationer i lænden på min liver. Jeg ved, hvad det var, hvor jeg gik ind og seriøse af, og så, hvad har du gjort galt? Du har følelsesmæssigt trukket dig, du blev iskold, jeg skulle ligge med termotøj på om sommeren. Jeg var nede i kulkælderen, jeg har følelsesmæssigt trukket mig. Jeg blev opereret i næsen for at polypper 7 gange på den gamle måde, hvor man trak dem ud. Over 5 år. Så jeg kunne ikke trække vejret i næsen. Det er ret ubehageligt, vil jeg også sige. Jeg har været dernede på et tidspunkt, vi er tilbage i, vi er over 20 år tilbage. Så var jeg dernede på et tidspunkt, jeg var ikke dernede hele tiden, altså jeg havde hele tiden bønnen og tilgivelsen med mig, men jeg kæmpede med helbredet, fordi jeg havde fået den famøse tanke, at jeg kan klare alle modstand. Jeg kan klare alle modstand, jeg kan løse alle problemer. Også hvis folk er onde, eller ikke kolde over for mig, eller ikke er søde ved mig, eller så lander jeg. Men det kunne jeg ikke, for min krop kunne ikke tåle det. Det havde jeg bare glemt at tænke. Jeg havde bare glemt at tænke, at du kan presse dig selv så hårdt, at det kan godt være, at du psykisk kan tåle det, men ikke sikkert, at din krop kan tåle det. Det var min lærdom, altså min personlige lærdom.
Så jeg er i hvert fald valgt at være hele tiden, selvom jeg var dernede omkring, jeg var måske dernede, men jeg var måske hernede sted, så husker jeg hele tiden på det tilgivelse, og hvor har jeg selvfølgelig lidt med meget vigtigt ord. Meget vigtigt ord. Det er bønnen. Jeg bruger selvfølgelig bønnen. Det har jeg hele tiden brugt. Det har jeg brugt, siden jeg var lille barn. Så hvad hedder det? Bønden. Jeg brugte bønden om at komme op af det her, og så kom derop, ikke? Så jeg prøvede at være herop. Jeg kan ikke lave det, jeg laver i dag, hvis ikke jeg er herop. Jeg kan ikke lave det, hvis jeg er hernede. Det er jo andre, der siger, der er problems. All over. Ja, der har sgu været problems. Men det er ved at komme derop. Og så, vi ved godt, at vi nogle gange kommer op og ned i den her spiral. Og de der tanker, vi har, der er... Nogle gange, når vi underviser i det der tanketing, så har vi sådan en glaskugle, I kender den der, med en julemand inde i, og så kan man ryste den, og så vælter det rundt med de der hvide sne. Du kan have et hus, eller en mand, eller en nissemand, og så har du sådan en kugle, og så vælter det rundt. I virkeligheden, den der kugle kunne jeg have til at stå her. Der er også nogen, der har den, jeg tror helvede har sådan en. Men der er den der berømte grubler, der sidder og tænker, den der store statue nede fra Frankrig eller Belgien, han sidder sådan og tænker på en sten. Vi kan tænke os til døde. Vi kan, som Martinus siger, overtænke, overanalysere. Det kan godt blive analyseret, men vi kan overanalysere. Og så kører vi rigtigt, så kæmper vi imod vindmøller. Så er det Don Quixote. Og det duer ikke. Så det, hvis vi har den der tanke, vi har jo det guddommelige, ligesom sådan en ligesom blå himmel. Og det er vores tanker, det er lige skyer, der kører ind over. Og de forsvinder på et tidspunkt. Vi ved godt, de tanker, vi har, det har vi ikke nogen. De kører bare væk, og de forsvinder. Så Guds tanker, det guddommelige visdomsudslag, det er rent kærlighed, det er rent blå himmel. Men så kan der komme de der tordenvejr og skyer, og alt det kommer ind over. Men vi ved godt, det er bare nogle stykke tid, så forsvinder det. Og på samme måde med den der glaskugle der, når vi tænker rigtig overtænker, så ryster vi den. Og så ved vi ingen fisk. Og så ved vi til sidst ingenting, fordi vi er skrubt forvirret. Vi er skrubt forvirret. Men i virkeligheden siger ham der sin Banks, og det siger Martinus også i livets bog nummer stykke 15, 16, 17 stykker. Vi har svaret inde i os selv. Og det siger Stine Bang, han kalder det insight out understanding. Det er en indefra ud forståelse. Du har alle svaret inde i dig selv. Vi har dem i selv, især når vi er i ro. Når vi står i brusbadet, ligger i badekarret, kører i bilen, går en tur i skoven, eller bare sidder i sofaen og glor ud i luften, så kommer tankerne til os. Jeg skulle sige, at det kommer til mig. Men det kommer sikkert til rigtig mange af jer også. Men det går ikke. Vi får ikke de gode idéer, når vi er i et fedt raserierfald, eller et eller andet, hvor vi bare skiller naboen totalt ud og kæmper om hjemme, eller højde, eller et eller andet. Når vi æder stang tosset, så får vi helt nogle gode indfald. Så får vi kun raserienfald, raseritanker. Men i det øjeblik, vi kommer ned og er i ro, så har vi altid svaret inde i os selv. Og det er jo derfor, vi læser ovenskab, ikke? Fordi når vi læser det her, så får vi en masse at vide, udefra selvfølgelig med, der sætter vores tanker og følelser og alt det her i system. Men i det øjeblik, at vi mærker, jeg ved det for mig selv, fordi jeg har skulle tage og trække i mit liv kolossalt mange store beslutninger om alt muligt. Så det er sikkert også, at I skulle gøre meget af jer. Om alt muligt med børn og familie og firma og alt muligt. Arbejde, alt muligt. Men det kan være 100 stykker til. Helbred. Sådan. Og der tænker jeg, at jeg får i hvert fald personligt svar, når jeg er helt i ro. Når jeg er helt i ro med mig selv. Og der er mange af jer, der kender mig, kun kender mig på udvendigt, de siger, at du er for travlt, og du tænker aldrig om, og du er for farligt. Det gør jeg også. Men jeg gør også noget helt andet. Jeg er i tyk, dyb ro. Det der er ved de store yogier, jeg er uddannet som yogidame. Hun siger, at de store yogier, de kan køre på 360 timer, og så kan de smide, og så er de helt stille. Og det kan jeg gøre. Jeg kan dreje om, og så er jeg helt stille, og så får jeg svaret. Selvom jeg ser lige den mest forvirrede tos på hele jordkloden i overfladen, så kan jeg bare være ro. Helt ro. Og når vi er helt ro, så får vi de rigtige tanker. Og de rigtige impulser, og de rigtige intuitioner, og de rigtige, alt det, vi har godt af, det kommer til os selv. Og jeg er sikker på, at I kender den her følelse, jeg taler om. Fordi så kommer det til os. Og jeg har det her, nu kan jeg finde en lille notesbog, som alle sammen, og det gjorde mig helt utrygt, for det har jeg lagt et eller andet sted, hvis I ser sådan en lille sort en, som min. Og det tror jeg, alle inputter ned, jeg har i baglommen, så nu har jeg i stedet for taget et stykke papir og stået ned på. For der skriver jeg får omkring de 20-30 inputter om dagen, der skriver jeg bare ned et ord ad gangen, så ved jeg præcis, hvad jeg skal lave. Og en anden ting, jeg gør, inden jeg sover om aftenen, der skriver jeg ned i min lille sorte bog,
de næste 10 ting, jeg skal lave næste morgen. Og så bliver det meget over. Og så næste morgen, så sidder jeg på min skrivebord og sidder i en bil, så ved jeg, hvad jeg skal lave. Fordi bare med at skrue det ned, så arbejder man med bevidstheden på det. Det siger Martinus jo også i stedet. Hvis du er rigtig bred på en person, så skruer du de tanker ned, der behersker dig. For så kan du se, hvor enorm du er, når du er bred. Så kig på det nogle dage efter. Wow! Så mente jeg, det er ham eller hende. Nej, det mente jeg. Men jeg bruger det på den måde, jeg skruer de impulser ned, det jeg skal lave ned, de opgaver, jeg har. Jeg er projektor, og jeg er manifester, og jeg manifesterer. Og det elsker jeg at gøre. Og folk siger, min mor sagde altid, ja, du er gang, det er for meget. Min far sagde det, alle sagde det. Og jeg, men hende der, min yogamester, hun sagde, du skal kun fortælle folk 80%, 20% af hvad du laver, jeg tror, du er slået ud fra det hele. Bare sig til 20% af hvad du laver, det er nok. Så, men det der, jeg skal have, det er roen. Bare roen, og det ved jeg alle sammen, at jeg har helt ro på, så kommer de rigtige tanker, de rigtige impulser. Og de kommer ganske for os mig, helt stille. Det er sådan ikke noget, vi buller på alder. Det kommer bare helt stille. Så er det. Så vi stopper, og så har vi pause. Og så kan vi snakke bagefter, om bagefter pausen.